Så, drenge og piger, i dag der vil jeg lave en Call of Duty Black Ops serie. Og det kan godt være, at jeg ikke er så god, fordi jeg er sådan total nørd. Men det er første gang, jeg laver en YouTube-video med game og episoder og sådan noget. Og jeg håber, det bliver fedt nok. Så det er ikke sikkert, at jeg kommer til at snakke så meget, men det er fordi, jeg er ikke så rigtig vant til det. Men I'm in it school. Og jeg håber I ser mere af mine videoer. Og det kan godt være, at jeg er ikke så god, men det håber jeg, at I accepterer. Og efterhånden, hvis der kommer nogle mange subscribers og sådan noget, så kan det godt være, at vi laver nogle videoer med real life. Så det håber jeg, at der kommer til at blive. Så det bliver ikke så totalt lange videoer, jeg laver, men jeg lover, at jeg nok skal lave et par videoer. Så det kan godt være, at der bliver nogle pauser, fordi det er ikke lige altid, jeg spiller det her, men det er et fedt nok spil, og der kommer ikke kun Call of Duty, skal jeg nok lave, men der kommer sådan forskellige episoder af, det er også FIFA og Battlefield. Og der kommer også nye spil, episoder efterhånden. Så jeg håber, at I kan lide mine videoer. Halla. Det går godt nok 9-2 score. Det går bedre end forventet, skal jeg sige, i hvert fald. Smart at sige. Og ja, hvis I spørger efter min alder, så jeg er ikke så gammel. Jeg er 9 år, men derfor kan I stave jo godt. Jeg er god til at stave og sådan noget, så I kan sagtens skrive mig, hvis der er. Men altså, jeg tror, at jeg håber, at I vil se dem. Okay, det er så ikke lige første gang, jeg siger det, men det har jeg lige sagt et par gange, men altså, jeg håber det virkelig, at I vil se mine videoer. Det var så fedt. Det er Survivor. Det går sgu godt nok. Det går
sgu fint. Det kan godt være, der kommer nogle ask lige, men det er slet ikke endnu. Det kan godt være, jeg synes, jeg er nar, men altså... Okay. Sådan, okay, score. Det kan godt være, at der ikke er så lang tid tilbage, men vi spiller lige den her bane færdig det. Min yndlingsbane det er nok ikke lige den her. Min yndlingsbane det er nok Newtown eller Hijack. Fuck. Kæft, sådan noget. Okay, for lige. Sorry. Okay. Lightning strike coordinates received. Inbound. Okay, jeg tager ikke det. Okay, Trøndemis Gamer. Håber I kan have det pænt for mig. Hej hej.